ved døden besejrede han døden, og til dem i gravene gav han liv. Jeg læser for jer den hellige Johannes Chrysostomos påskeprædiken. Om nogen er from og gudfrygtig, lad ham tage del i denne gode og strålende højtid. Og den, som er god og trofast tjener, kommer ind og tager del i sin herres glæde. Har nogen anstrengt sig med faste, skal han i dag få sin velfortjente løn. Den, som har arbejdet fra den første time, skal få sin retfærdige løn. Den, som kom i den tredje time, må også tage del i festen med taknemmelighed. Ja, den, som kom til i den sjette time, skal heller ikke nære nogen tvivl, for han skal ikke gå glip af noget. Den, som kom så sent som den niende time, kan også træde frem, uden frygt og nølen. Og den, som har ventet endnu til den elfte time, behøver ikke at ængste sig over sin langsommelighed. For vor Herre er gavmild og tager imod den sidste såvel som den første. Han skænker hvile til den, som kom i den elfte time, såvel som til den, der har anstrengt sig fra den første time. Den ene viser han godhed imod, og overfor den anden er han gavmild. Han tager imod gerningen, men han byder også hensigten velkommen. Han roser gerningen, men han priser også det gode forsæt. Kom derfor alle ind til Herrens glæde, tag del i belønningen, såvel den første som den sidste, såvel den fattige som den rige, og dans med hver andre. Både den, der har fastet, og den, som ikke har fastet, ær denne dag. Såvel den ivrige som den dovne, glæd jer i dag. Bordet er dækket, nyd dets glæder, kalven er fede, lad ingen gå sulten herfra. Må alle tage del i troens gæstebud, må alle tage del i den gode rigdom. Må ingen klage sig over fattigdom, for Guds rige er åben for alle. Lad ingen klage over deres synder, for tilgivelsen stråler frem fra graven. Lad ingen frygte døden, for frelserens død har befriet os fra døden. Han, som blev underlagt døden, har tilintetgjort den. Han tog døden til fange, da han steg ned i dødsriget. Dødsriget blev forbitret, da det slugte hans kød. Det forudså Esajas, da han sagde, dødsriget blev forbitret, da det mødte dig ansigt til ansigt. Det blev forbitret, for det mistede sin kraft. Det blev forbitret, for det blev forhånet. Det blev forbitret, for det blev besejret. Det blev forbitret, for det blev slået ned. Det blev forbitret, for det blev taget til fange. Det modtog et legeme, men mødte Gud. Det modtog jorden, men mødte himlen. Det modtog det synlige, men fældedes af det usynlige. Død, hvor er din brød? Død, hvor er din sejr? Kristus er opstanden, og du er besejret. Kristus er opstanden, dæmonerne er faldet. Kristus er opstanden, og englene jubler. Kristus er opstanden, og livet hersker. Kristus er opstanden, og ingen døde er længere i graven. For Kristus er opstanden fra de døde, som den første af de hensovne. Hans være herligheden og magten i evigheders evighed. Amen. Kristus er opstanden. Han er sandelig opstanden.